Nogle pårørende oplever at skulle på den psykiatriske akutmodtagelse med den, de holder af. Og det kan være en frustrerende og meget voldsom oplevelse. Men hvis du er godt forberedt, har du bedre mulighed for at blive hørt og for at hjælpe den, der er syg med at få den behandling, han eller hun har brug for. Her er 6 råd til, hvordan du kan forberede dig, inden I tager til akutmodtagelsen. Der er forskellige retningslinjer, alt afhængig af, hvor du bor henne. Nogle steder, der skal man have en henvisning, og andre steder, der kan du bare troppe op. Så det kan være rigtig godt at tjekke op på inden og få retningslinjerne for din lokale akutmodtagelse. Nogle gange så kan der være rigtig lang ventetid i en akutmodtagelse, så du kan ringe dig ind på forhånd og spørge om ventetiden og stemningen derinde. På den måde så kan du forberede din kære på, hvad det er, I møder op til. Når I kommer frem, bliver I typisk mødt af en sygeplejerske, som spørger, hvorfor I henvender jer. Prøv at lade din kære svare, så sygeplejersken kan få et indtryk af situationen. Som pårørende kan du forberede et tydeligt og kort svar, som du kan byde ind med, hvis der er brug for det. Hvis du er pårørende til en, som er over 18 år, så er det op til ham eller hende, om du skal med til lægesamtalen. Aftal eventuelt på forhånd, om du skal med ind til samtalen, og fortæl, hvad det er, I har aftalt, når I kommer frem til personalet. Du har helt sikkert rigtig meget viden af den, du holder af, som kan være god for personalet at kende til. Overvej, hvilken viden, der er vigtig, og tal med din kære om, hvad du kan og må sige til personalet. Det er sjældent, man bliver tilbudt en indlæggelse. Derfor kan det være en rigtig god idé at forberede jer på udfaldet. Måske bliver noget andet end det, I håber og forventer.